Karoline, det gik jo meget godt i dag. Ja, det gjorde det. Jeg vinder en sikker sejr på, på 7-1. Ja. Og du laver jo mange mål. 4 mål. Og din kollega op foran laver 3, så det er en stærk duo. Ja, det er det. Et godt samspil mellem dig og anføreren, hvad det, hun hedder. Men hvordan kan det være, at, at de mål, som, hvor det ligesom... Du er rigtig hurtig. Ja. Og så har du en god fysik også. Ja. Er det noget, du tænker over? Det er det. Jeg prøver at bruge det så meget, som jeg kan. Og få både få sådan lidt hurtighed på, og hvis der er nogen, der gør en, så lige skubber vi en skulder. Så det er rigtig... det gavner rigtig godt. Ja, de kunne ikke gøre noget ved dig. Nej. Men topscorelisten... Ja. Hvad med den? Er det noget, du har øje på? Det vil jeg sige, jeg har, ja. Så næste gang, så bliver der flere kasser? Det håber vi på, ja. For dine støvler? Ja.